jer alle sammen. Som sagt, vi har 4 kandidater med igennem her. Det er Dorte Fogh, det er Jesper Nielsen, det er Axel Munk Hansen og det er Emil Korte. Lige om lidt får de lov til at præsentere sig selv i et minuts tid hver. Og derefter går vi til 4 mærkesager, som de ligesom i første time præsenterer en for en, og så debatterer det igennem. Slutligt går vi så til det fælles spørgsmål, som også var fælles for sidste samtale, omkring hvordan FDF kan gøre kristendommen relevant på ny for børn og unge, enten både og i vores egen organisation eller ude i samfundet. Så vi starter med præsentationen, og vi starter med dig, Emil. Du har et minuts tid til at præsentere dig selv. Ja, tak. Jamen, jeg hedder Emil Gorte og er lige nu her med i hovedbestyrelsen og stiller op igen jo. Jeg er kasserer for hovedbestyrelsen, eller for hele forbundet, og sidder med i forretningsudvalget også. Når jeg så ikke laver FDF i hovedbestyrelsen, så gør jeg det primært i FDF Kommunen Vandløs, hvor at jeg her i sommer stoppede som kredsleder, som jeg har været de sidste 6 år. Og så nu er jeg bare i gåseøjne med i tangokorpset, hvor jeg underviser nybegyndere i rytmer, og så er jeg første tungningleder. Tak for det, Emil. Vi springer videre til Jesper. Ja, jeg hedder Jesper Nielsen. Jeg er EDB-mand, som det vist nok hedder på moderne dansk. Jeg er IT-konsulent og det, der hedder Head of Onboarding i et IT-firma, der hedder Avakiren, og det betyder, at jeg taler med en masse kunder, vi skal have ind i butikken. Mit FDF-virke, jeg startede i FDF-bladet Smørum i 1977, da kredsen den blev stiftet. Der har jeg været lige siden. I dag der er jeg leder i kredsen. Jeg stoppede sidste sommer som kredsleder. Jeg har været kredsleder i 23 år i FDF-bladet Smørum. Og derudover så har jeg lavet noget væbnemesterskab i 13 år. Jeg har siddet i landsholdsvalget og ellers været underviser på lederskoler, seniorkursinstruktør og hvad man nu ellers duller rundt og laver. Og så er jeg så ansat på forbundskontoret i perioden fra 20 til 15 år siden. Så det er alligevel lidt tilbage i tiden. Yes. Så det er lidt af mig. Tak for det, Jesper. Så springer vi videre til Axel. Ja. Hej, jeg har lige formuleret det lidt anderledes end de andre, også end dem, der var der tidligere. Men jeg hedder Axel, jeg er senior i Hjortøj, og så er jeg ungdomsrepræsentant i Landsdel 4. Jeg stiller op til hovedbestyrelsen, fordi jeg brænder for et yngre HB. Jeg går til valg på, at flere unge skal være med, når der tages beslutninger i FDF. FDF får utrolig meget ud af at lytte til de unge. Og hvis vi ikke inddrager flere unge, når der træffes beslutninger, følger FDF ikke med tiden og bliver irrelevant for unge. Vi skal også sætte fokus på tro blandt børn og unge, hvad tro er og hvordan tro kan være relevant. Derfor mener jeg, at det er vigtigt at give børn og unge mod til at tale om tro og tvivl. Og det indebærer blandt andet, at børn skal have et sprog, hvor de kan tale om store spørgsmål i livet og kristendommen. I skal stemme på mig, hvis I vil have et HB-medlem, som vil arbejde for at give unge medindflydelse på FDF, og fortsat vil arbejde for, at FDF tilbyder verdensaktiviteter for børn og unge. Ja. Tak, Axel. Og så er det Dorte. Ja, undskyld, jeg sidder lige og bøvler med lidt lyd og lidt kamera. Kan I se mig nu? Og kan I høre mig? Ja. Ja. Hvor var det godt. Der var kun 3 skærme i gang. Jeg hedder Dorte Fogh, og jeg har siddet i hovedbestyrelsen de sidste 4 år. De 2 første år startede jeg som næstformand, og de sidste 2 år her har jeg været formand. Og for mig der har det været rigtig vigtigt, at hovedbestyrelsen har arbejdet som et hold. Og derfor synes jeg også, det er sådan meget interessant det her med, at vi under en valgkamp stiller op med vores forskellige mærkesager. Det kunne jeg høre, at I også var lidt inde på i den tidligere kaffesamtale. Men når man sidder i hovedbestyrelsen, så er det vigtigt, at man agerer som et hold, fordi det er bedst for FDF. Og det er det, jeg har arbejdet efter i de her 4 år, og selvfølgelig særligt de sidste 2 år som formand.
Jeg er med i K25 Brøndshøj og har været det meste af mit voksenliv, men er opvokset i FDF Kragelund lidt uden for Silkeborg. Og i det daglige, der er jeg sekretariatschef inde på Diakonissestiftelsen, hvor jeg arbejder med organisation og ledelsesudvikling. Oprindeligt er jeg uddannet folkeskolelærer, og jeg tror sådan, at det viser meget fint det spænd, som jeg også har i FDF, hvor jeg altid har været optaget af helt fra det enkelte barn til den strategiske udvikling af organisationen, og hvad det er, det kræver, når man skal nå det enkelte barn, hvad kræver det så faktisk er som organisation. Så det var det der mig. Tak skal du have, Dorte. Og velkommen til jer alle fire. Nu er det sådan, at vi går videre i del nummer 2, som er de her mærkesager. Og som jeg også afsluttede sidste kaffesamtale, så kan I jo finde alle kandidaternes mærkesager, for der er jo flere af dem. Vi har kun udvalgt nogle af dem her i aften til at debattere. Og dem kan I finde på fdf.dk/landsmøde. Under de her mærkesagers debatter, der kan I stille spørgsmål, jer der lytter med, til den enkelte mærkesag. Vi tager dem en af gangen. I stiller spørgsmål nede ved at trykke ned i hjørnet. Der skulle gerne være et spørgsmålstegn, eller også står der spørgsmål og svar, eller også står der Q&A. I stiller spørgsmål til Lasse og jeg, og dem tager vi så en eller to af under hver mærkesag, så frem der kommer nogen ind. Vi starter med den første mærkesag. Det er Jesper Nielsen, som gerne vil præsentere noget omkring en af hans mærkesager, som er omkring FDF's profil. Jesper, du har et minut. Tak, og så vil jeg starte gerne med at undskylde, at jeg ikke kan tage min formandsskjort på, nu der handler om profil, fordi jeg har taget i sommerhuset, og der ligger ikke nogen skjort op. Jamen, jeg har sagt, at vi skal turde være gode, og det vil jeg gerne lige prøve at uddybe lidt, fordi det, som FDF siger, vi gør, det er, at vi giver børn og unge et stort sted at møde verden fra. Er det rigtigt? Ja, det er det. Er det sexet? Nej, det er det sådan set ikke. Og hvad er det så? Er det noget, de potentielle forældre, som vi gerne vil have med de nye børn, forstår? Nej, det er det heller ikke. Den kommunikation, som jeg tror, at forældrene ser, det er, de ser, at FDF er et sted, hvor der er plads til alle, og hvor man har fået sociale kompetencer. Og jeg tror faktisk, at forældrene de tænker, inklusion, så bliver det nej tak, det kender vi fra skolen, så bliver FDF et sted, hvor vi kan sende, hvor vi tager alle børnene. Det kan også være det, vi gør. Men det er i hvert fald også det, vi signalerer, og det er måske det, der afskrækker folk. Jeg siger, at vi skal turde være gode, og vi skal turde sætte pris på det internt, og vi skal vise det eksternt. Forestil jer, at vi har et fodboldhold. Alle spillerne på et hold, de har en passion, de går efter. Der er nogen, der er målmænd, der er nogen, der forsvarer, der er nogen, der angriber. Og det er nødvendigt, og det er alt sammen nødvendigt for holdet, fordi de har hver deres færdigheder, og de løfter holdet alle sammen. Så prøv at tænke på, hvis det var en FDF-klasse, eller tænk på en kreds på samme måde, altså et sted, hvor vi tillader børn, unge og voksne at være passionerede i nogle af alle de facetter, som FDF rummer, og hvor vi kan løfte hinanden i flok. Det, hvor vi adskiller os, og det er selvfølgelig vigtigt at huske, det er, at der er ikke nogen, der rykker op eller ned på andre hold i FDF. I FDF der er vi en enhed, der løfter hinanden. Mit bedste eksempel, det er faktisk Væbnemesterskabet. Nu har jeg også været der nogle år efterhånden jo, eller jeg er der ikke mere. Det er simpelthen Danmarks største legeplads for udfordrende aktiviteter og engagerede ledere i en fantasifuld ramme. Alt det, vi siger, FDF også er. For VM, det er en leg, men VM, det er også færdigheder, og det er passion. Og vi kan ikke alle sammen være lige gode til pionering og forkyndelse og drageflyvning og morse eller styltegang, eller hvad det nu er. Det en patrulje på VM oplever, det er, at de er sammen om opgaven, og de alle sammen løfter i flok. Så jeg synes bare, at vi skal ture i FDF også at være gode til målbare færdigheder. Både på individ- og på landsforbundsniveau, og så fortælle det til omverdenen. Det er noget, som forældrene, der skal sætte deres børn til FDF, kan forstå. Tak for det, Jesper. Vi begynder samtalen her. I har nogle minutter, og som sagt, man kan skrive spørgsmål. Så er der nogen, der vil lægge ud på FDF's profil? Vi skal turde være gode. Emil, Axel, Dorte? Ja. Altså, jeg var meget enig i også, som du skriver inde på kandidatsiden her med, at vi skal være mere tydelige ude i omverdenen. Men det her, du sammenligner med fodboldholdet, det synes jeg måske sådan er lidt misvisende, fordi at, jamen altså, vi har jo ikke nogen målmand, men så har vi en, der er rigtig god til at lave klatring, og vi har ikke nogen forsvarsspiller, men så har vi en, der er rigtig god til at lave musik. Mm. Så jeg synes også allerede, altså ligesom, der er nogle roller i FDF, som man kan være gode til, og nogle områder, man kan være gode til. Men jeg er da enig i, at
vi er også godt, altså sådan må ture, være gode til noget, og, og tingene nogle gange kan blive lidt for legende, men jeg synes jo også, det er det, der er fedt ved FDF, at det hele kan være så legende, og vi kan være sammen om det på et lige plan. Ja, ja. Og det du skal mærke på, det er jo, jeg siger jo også, at vi leger. Jeg siger jo, at væbnermesterskabet, det er den største legeplads. Væbnermesterskabet, det er også den sygeste konkurrence. Væbnermesterskabet er også der, hvor vi får lov til at udfolde de færdigheder, vi hver sær er gode til. Og når jeg siger sammenlignet med et fodboldhold, det er fordi, der er rigtig mange, der forstår et fodboldhold. Der er rigtig mange forældre ude omkring i verden, der ikke er FDF'er, der forstår konceptet fodboldhold. De forstår bedre fodbold. Det vil jeg i hvert fald våge den påstand. Hvad går det ud på? Det går på, at vi skal score, men du har forskellige roller. Fordi der er nogen, der gjorde sig dygtige til tingene. Og jeg siger bare, FDF, vi er også et hold. Om det så er på klasseniveau, er kredsniveau, landsdel, hvad det nu er, forbundet, vi er stadigvæk et hold, men vi har hver sammen kompetencer. Ligesom på arbejdspladser, der er plads til stort set alle mennesker. Vi skal bare have lov til at dyrke vores forskellige færdigheder og interesser. Og som jeg ser FDF i dag, og så altså skal vi fortælle om det. Det som, der var en snak tidligere med i sidste afdeling, hvor at vi skal også gå ud og fortælle, hvad det er, vi kan. Det var noget med lederuddannelse, ikke? Vi fortæller ikke rigtigt, hvad vi kan. Det, der står på vores hjemmeside, det er, jamen, vi opnår nogle sociale kompetencer, og vi møder børn og unge, og de møder nogle voksne, der har noget på hjertet. Og jeg håber da virkelig, at alle organisationer, alle idrætsforeninger og alt muligt andet, også har nogle voksne, der har noget på hjertet. Så det, som jeg tror, at FDF, det jeg synes, FDF signalerer ud til, det er, at vi er den her bløde mellemvare, som er noget og ikke rigtig er noget. Vi har ikke nogen skarp kant i FDF, og vi har ikke nogen, hvor vi kan gå ud og sige, vi er danmarksmestre i det her. Tænk, hvis vi havde afholdt danmarksmesterskaberne i Byg det Højeste Pionertårn, alle i verden, de kan bare deltage, så bliver det sejt at være FDF'er, ikke? Ja, så går vi videre. Dorte, Emil? Ja, jeg kunne da godt tænke mig at byde ind. Jesper, jeg ser det egentlig ikke som en modsætning i forhold til det, som vi gør nu. Altså, jo, jeg oplever faktisk, at i FDF, der har vi voksne med noget på hjertet, og jeg oplever også andre foreninger og idrætsforeninger, hvor man ikke møder voksne med noget på hjertet. Det er der helt sikkert også nogle steder, hvor man gør, men jeg oplever også, når man ikke gør. Så det synes jeg er noget særligt i FDF, at vi gør det, og det er en del af vores pædagogik, at det er voksne, der vil børn, og det er voksne, der leder børn. Men der, hvor jeg ikke ser modsætningen, det er i virkeligheden, at jeg tror rundt omkring i den enkelte FDF-kreds, der lærer vi børnene rigtig mange ting. Og en del af vores mærkefilosofi er jo også, at børnene får færdigheder. Vi har bare ikke talt ret meget om det. Vi taler rigtig meget om oplevelser, som er et super vigtigt element, men måske skal vi være bedre til også at tale om de færdigheder, som vi faktisk også lærer børnene, fordi vi er jo ikke ligeglade med det, vi gør med vores børn. Vi vil dem jo noget. Og derfor lærer de også noget, og derfor er det da rigtigt, at vi kan alle sammen noget forskelligt. Så jeg tror mere, det handler om at få sat sprog på det, og starte den samtale, der handler om, at vi må også godt lære noget i FDF, men det handler ikke om, hvem der er dygtigst. Ja, det tror jeg var det. Ja. Ja, så snupper vi det første spørgsmål, Jesper, og det kommer her. Så kan du starte med at svare på det. Hvordan får FDF en skarpere profil udad til? Altså, hvordan skal vi være anderledes i forhold til den nuværende kommunikation? Altså, jeg har ikke noget endeligt bud. Jeg er ikke marketingsmand. Det er jeg ingenlunde. Eller har sådan et bureau, der kan det der. Jeg kan bare se, som jeg også siger i min kandidatvideo, hvis jeg går ud og spørger en tilfældig MK på gaden, og taler friluftsliv, så siger de alle sammen, det er spejderne, fordi spejderne, de giver fuld rullade på friluftsliv. Jeg kan også sige, altså, hvis jeg bare siger K5-spejderne, så siger de, at det er noget med hjem og fix, og det kan jeg måske synes er en dårlig profil at have, at man samarbejder med hjem og fix. Det er måske noget andet, vi skal gå efter. Så jeg har ikke noget endegyldigt svar på, hvad det er, men jeg synes bare, at det vi kommunikerer i dag, når vi går ind og læser på vores hjemmeside, det er altså, jeg er jo ikke uenig med det vi gør. Altså, jo, jeg er enig med det, vi kommunikerer. Jeg er ikke uenig med vores værdier eller noget som helst andet. Det skal egentlig ikke lyde sådan. Men jeg synes bare, at det, vi kommunikerer, det er bare, kom, så giver vi jer en krammer, og vi er gode mennesker, og så skal vi lære jer noget om Gud og kristendom. Det skal vi også.
men det er bare ikke noget, der hvor folk de bare strømmer til at stå i kø, ligesom ved den nye poweråbning ude i Ishøj i dag. Altså det gør de ikke. Altså jeg tror mere det til at ikke skræmme væk, men det betyder, at vi reelt kun rekrutterer folk, hvor at det er søskende til FDF'er, eller nogen, hvor man virkelig går i klasse med en. Der er ikke nogen, der bare dumper ind og siger, oh, det der FDF, det bliver jeg nødt til at tage hen til. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi nåede derhen på et tidspunkt, altså. Og nej, jeg har ikke svaret på det. Nej, men en spændende overvejelse. Nu er den første mærkesagsdebat ligesom overstået, eller hvad skal man sige, vi har i hvert fald fået den rundet af, og vi går videre til den næste. Det er Emil, der skal præsentere den, og en af Emils mærkesager, og den, som han skal fremsætte i aften, handler omkring den administrative hjælp til kredsene. Så Emil, du har et minut sted. Tak. Jamen, jeg har selv været en del af det administrative i K19 i mange år nu her. Jeg har siddet i bestyrelsen, siden jeg var senior også, så det giver nok en 15 år. Og jeg kan mærke, hvad for et træk der er på formand, kasserer, bestyrelse, med at holde med bare at holde sådan en kreds kørende. Altså noget, som ikke kommer børnene til gode, eller lederne sådan, altså helt direkte til gode. Det er alt muligt med bureaukrati fra kommunen, bankerne, alt muligt. Altså der er mange ting, som ikke, altså som man, jeg vil sige, man godt kunne være foruden, når man skulle drive en FDF-kreds. Man vil gerne ud og møde børnene, man vil gerne lave nogle af de fede aktiviteter, som Jesper snakker om. Og så støder man bare ind i, at der er flere og flere ting, som bliver påduttet en kreds og styr på administrativt. Det synes jeg selvfølgelig, at FDF skal prøve at afhjælpe. Jeg ved, at det er noget, der bliver arbejdet med inde på forbundskontoret, og vi kigger også i hovedbestyrelsen på de ting, vi ligesom selv er med til at sætte på FDF-kredsene. Der er blandt andet lige blevet besluttet, at børneattesten kommer til at køre ind på forbundskontoret i stedet for ude i kredsene. Så vi er i gang med at se, hvordan kan man gøre det muligt, at det bliver nemmere at drive en kreds. Og jeg synes, FDF skal gå sammen med DUF, og der er allerede en DUF-undersøgelse i gang, men skal være en vigtig spiller i der til at få sat lys på, hvad er det for nogle ting, der ligesom er bøvl med ude i kredsene. Noget, der gør, at det administrativt er svært at drive en kreds. Det tager ofte et år at skifte kasser, eller før den nye kasser i hvert fald har adgang til foreningens bankkonto. Og det er jo helt horribelt, at den tidligere kasser så skal fungere og betale regninger et år efter. Det bør man simpelthen kunne gøre mere smidigt. Og der skal vi og du være med til at råbe bankerne op, nok sammen med Kulturministeriet, men der bør gøres nogle ting for, at man nemmere kan drive ikke bare FDF-kreds, men foreninger i Danmark. Jeg har heller ikke sådan det endelige svar, men jeg synes, at det er noget, sådan, vi kontinuerligt skal arbejde med, fordi der er kommet mere bureaukrati, og med hvidvaskloven er det blevet endnu sværere blandt andet og bruge bankerne som forening. Ja. Tusind tak, Emil, for præsentationen her, og en debat omkring den administrative understøttelse i forhold til kredsene. Noget, måske nogle konkrete eksempler, som I andre synes, at hovedbestyrelsen skal tage fat på, eller er det simpelthen noget, som kredsene selv skal arbejde med, eller skal det arbejdes med det i de kommuner, hvor kredsene ligesom hører til? Lad os høre, hvad I andre har at sige. Altså, jeg synes jo, det er et utrolig lækkert fokus at have. Hvor der ingen tvivl om, at det er hårdt ude i kredsene. Og jeg tror også, du får den rigtige måde vej at gå, fordi jeg tænker også, at spejderne, de politiske organisationer, de må også stå med samme problem. Om vi kan lave noget centralt, andet man kan påvirke politisk, det har jeg svært ved at se, fordi jeg hører også, at rigtig mange kommuner har rigtig mange forskellige regler for det ene og det andet. Selvfølgelig er der nogle fælles ting, men noget af det, jeg kan høre, der fylder rigtig meget ved de enkelte kreds, det er jo det her det årlige aktivitetstilskud på den ene eller anden måde, som er det, der gør, at vi får nogle penge i kassen, så vi kan drive noget godt børnearbejde ud i kredsen. Ikke? Jeg tænker, at noget af det administrative har vi nu hjulpet med medlemsservice, der lige er kommet. Men det er jo, det rækker som en skrædder i, ja,
Fordi der er jo virkelig meget bureaukrati ude i kommunerne. Og jeg har heller ikke nogen løsning på det. Men jeg tror, det er godt at få fokus på, for jeg tror, det fylder meget, specielt hos kasserer rent faktisk. Mm. Ja, det har jeg i hvert fald oplevet i min egen kreds, at vi havde en kasserer, der næsten blev i 10 år efter, han sagt, at han egentlig ikke gad mere, for der var ikke andre, der bød sig til. Og nu var det så også en stor kreds, og det var en stor opgave, men det gjorde det jo ikke sjovere at have den, når man ikke gad længere. Så vi har heldigvis fundet en ny kasserer, som gør det rigtig godt, men altså, det er bare en rigtig stor opgave, og det kan også godt være, at man skal tænke nyt. Altså, skal kasseren være lokal ude i kredsen, eller kan et netværk eller en landsdel hyre nogen, man kan købe sig ind på lidt billigt teammæssigt, eller sådan. Altså, det kan godt være, at man ligesom skal ryste posen helt og finde ud af, hvordan er vi egentlig bundet? Hvorfor er vi bundet sådan? Er det noget, vi selv, er det en struktur, vi selv har opfundet, eller er det, fordi vi skal have tilskud af kommunen eller DUF, eller hvad er det, der gør, at vi er bygget op lige præcis, som vi er lige nu? Ja, jeg synes, det er en besnærlig tanke, man kan have, sådan et, ligesom dem, der laver lønninger og sådan noget, der har deres egne små firmaer, der ordner økonomi hos kredsene. Men virkeligheden er jo, at kredsene er selvstændige enheder, og det kræver jo nok noget, at man, altså de juridiske selvstændige enheder, så der er jo nok noget der i hvert fald, hvis vi skal se på, hvis vi skal uddelegere sådan nogle ting, ikke? Ja, altså nu bryder jeg lige lidt ind. Jeg bliver jo rigtig glad, når der bliver sagt DUF, fordi jeg var delegeret sidste år og delegeret igen i år, og sidder også med i OUF, som jo er noget, der minder lidt om bare i Aarhus. Og jeg går også meget op i det her med, at vi skal samarbejde med DUF, og ligesom også bakke DUF op i det, de går op i, fordi vi jo ligesom er en rimelig stor organisation i DUF, så vi jo ligesom også har noget slagkraft. Så ja, jeg bliver jo rigtig glad, når man snakker om DUF. Jeg tænker også, det er jo svært at være uenig i, Emil. Jeg tænker, vi har jo allerede også haft fokus på det her i den forgangne periode, netop fordi vi ved, hvor mange kræfter det kan tage lokalt, når man skal bruge rigtig meget tid på de administrative opgaver. Så det er da helt klart noget, vi skal fortsætte med, og jo også være rigtig dygtige til at bruge vores netværk, både i samråd og ind i DUF, men også, okay, nu kom. Jeg ved ikke, om I kan se mig, men altså, nu får jeg andre meddelelser her på alle mine skærme. Men jo i virkeligheden også at være med til at klæde DUF på i forhold til lokale informationer om, hvordan det er at være frivillig. Mm. Vi kunne godt høre det helt dårligt. Vi kunne godt høre det dårligt, og vi kan i hvert fald også godt se dig. Ja, nu kommer der lige et spørgsmål, og det tænker jeg, Emil, du lige kan svare på, lige her som en afrunding på denne her mærkesag. Der bliver skrevet, tusind tak for hjælpen med børneattesterne, men kan I uddybe, hvordan FDF bidrager til lobbyarbejdet i regi af DUF? Og også det, at vi jo lige nu er repræsenteret ved Christina Lund, som er forkvinde for DUF, og hvordan vi ligesom, kan man sige, spiller os gode ind i det lobbyarbejde, når hun ikke længere er forkvinde. Kan du prøve at uddybe lidt om det, bliver der spurgt om? Ja, det er jo lidt svært. Altså, det er jo ude. Det, jeg går ikke og laver lobbyarbejde, og det er jo ikke sådan, at vi har FDF'er, der sådan, render rundt over på Christiansborg og prøver at snakke med ministerne eller embedsværket. Men jeg ved, at Christine, hun jo, det er en del af hendes arbejdsopgave, og hun har direkte numre til rigtig mange inde på forbundskontoret, og vi er rigtig gode til at invitere hende ind og ligesom, hvad kan man sige, informere hende eller give hende noget information. Så hun ligesom også ved, hvor er FDF i det her, hvordan er dagligdagen ude i FDF. Hun er jo selvfølgelig FDF og har været i mange år, så hun kender rigtig meget til FDF, men det der med, hvordan er det bredt ude i hele landet, det er noget information, hun får inden for forbundskontoret. Der ved jeg, at både generalsekretæren og udviklingschefen altså løbende har dialog. Det er ligesom en måde, vi udøver lobbyarbejde. Nu, Christine, hun var også næstformand før det, så der havde vi jo også sådan lidt fingeren på pulsen der, men det er jo svært at vide, hvad fremtiden bliver, for vi får nok ikke en formand næste år, eller næstformand, så der går nok nogle år igen, og så er det sværere at udøve vores sådan direkte lobbyarbejde, vil jeg mene. Vi er dog en lidt stor spiller i DUF og i samrådet, så den vej
påvirker vi jo hen på DUF. Ja. Men måske kan man tilføje, Emil, at noget af det, vi jo gør, det er faktisk at prioritere både at have generalsekretæren og have et HB-medlem i landssamrådet, og faktisk ligger ret meget tryk på at få det til at fungere med de andre organisationer, som også er repræsenteret der. Og så er det selvfølgelig også noget af det, som vi har taget fat på i en ny ansættelse af en generalsekretær, de eksterne relationer, altså dem ind i DUF, er rigtig vigtige. Også at pleje. Og der er vi jo rigtig godt stillet med sådan en som Jakob, som er vores nye generalsekretær, fordi han netop har et rigtig godt netværk ind i DUF fra tidligere jobs der. Tak for det. Så går vi videre til mærkesag nummer 3 i den her runde, og det er Axel, der skal præsentere en af sine mærkesager, som handler om at få flere unge med i beslutningerne i FDF. Axel, du har 1 minut. Ja, altså min mærkesag er, at flere unge skal være mænd, når der tages beslutninger i FDF. Jeg synes, at vi som forbund bør lytte mere til de unge i FDF, senior og de 19-25-årige. Unge er fremtiden i FDF, og derfor skal de inddrages. Unge ved bedst selv, hvad unge har lyst til, og hvilke aktiviteter og tilbud, som tiltrækker dem. FDF får utrolig meget ud af at lytte til de unge. Og hvis vi ikke inddrager flere unge, når der træffes beslutninger, følger FDF ikke med tiden og bliver irrelevant for de unge. Samtidig risikerer vi at miste de unge medlemmer, hvis de ikke får en aktiv rolle i arbejdet omkring FDF. Vi er unge, er ikke begrænset af plejer. Jeg ved godt, at jeg på ingen måde har de samme erfaringer som de andre kandidater. Men jeg kommer derimod ligesom med noget nyt og nogle nye måder at gøre tingene på. Ja. Tak, Axel. Og I andre, I byder bare ind, så har vi nogle minutter her, og vi har allerede fået det første spørgsmål. Jamen, jeg vil godt sige noget. jamen, jeg tror ikke, at der kan være nogen, der kan sådan være uenige i en snak om, at de unge skal have en ordentlig god stemme i FDF. Vi er et børne- og ungdomsforbund, så selvfølgelig skal man det. Det, jeg har svært ved at se, det er, hvor er det præcis, du ser, at man ikke har indflydelse i dag. Det kan godt være, at du siger, at i HB, det er kun populært sagt, gamle hvide mænd over 50. Det er det så ikke, kan jeg sige, sammensætningen. Men det er det, gamle bestyrelser så ud, ikke? I min egen kreds, kan jeg sige, der er vi er en leder, 170, så er mig, 52, og resten, de er 24 og derunder, resten af lederne. Så det er en meget, meget ung kreds, som der er skruet sammen i dag. Kredslederne er 24 år, så der er der virkelig meget bestemmelse ude, der hvor FDF-livet det leves. Så hvor er det, du synes, at man mangler indflydelse? Eller jamen, hvor man ikke det er meget i, altså sådan, når der bliver truffet beslutninger i FDF, både i hovedbestyrelsen og blandt de ansattes opgaver i det daglige, men også i landsdelsledelser og i nogle af alle vores arenaudvalg, der synes jeg tit, der bliver truffet nogle beslutninger, hvor at jeg der i hvert fald som senior, og også mange af de andre senior, jeg jo dagligt snakker med, siger, at det kunne da egentlig være meget rart, hvis vi var blevet spurgt om den her beslutning, der var blevet taget, fordi den er vi måske ikke enige i, både også, altså sådan både i forhold til sådan de meget politiske beslutninger, men også bare sådan helt små beslutninger, om man skal have et nyt mærke på SQS, hvorfor er det så ikke deltagerne og nogle af de unge, som skal gå med mærket, der ligesom også lige bliver spurgt, hvad synes I egentlig er det fede at have siddende på uniformen, men at det kun er ledelsen eller bestyrelsen eller udvalget, der står for at tage nogle beslutninger. For eksempel der synes jeg, man skal trække nogle unge med ind. Jeg kommer fra en kreds, hvor jeg synes, at vi er rigtig dygtige til at tage de unge alvorligt. Fordi jeg er helt enig med dig i, at de unge jo er fremtiden. Men jeg er også optaget af nutiden.
Og noget af det, som jeg er optaget af, det er faktisk, hvad vi kan give hinanden. Der, hvor jeg synes, vi lykkes allerbedst i min kreds, det er, når unge ledere, der vi har vores seniorer med som assistenter i min kreds, og de er med på ledermøder og fuldstændig 100% med ligesom lederne. Men noget der, hvor jeg synes, vi lykkes virkelig godt, det er, når vi sætter nogle knap så erfarne kræfter sammen med nogle meget erfarne kræfter. Sådan at man deler sin viden og perspektiver, men sådan at man også får lov til at være ung og uerfaren og kan suge noget af den der erfarenhed. Og det synes jeg faktisk er det interessante at tale om i FDF. Jeg synes ikke, det er så interessant at tale om alder. Det er vigtigt at føle sig inddraget. Det er faktisk det, jeg hører, du siger her med mærket også. Det er vigtigt også at kunne give sin mening til kende, og så nogle processer kan man jo sagtens justere på. Men jeg synes faktisk, det interessante, det er, når vi lærer af hinanden og beriger hinanden, og ikke så meget, hvor gamle vi er. Så det tænker jeg, det kan vi jo blive bedre til rundt omkring. Det ved jeg ikke om, jo, jeg ved godt, at alle kredse ikke arbejder, ligesom vi gør i min kreds, men jeg tror, der er mange, der gør det. Og det er jeg da også helt enig i, og det er ikke, jeg stiller mig ikke op og siger, at vi skal have et HB bestående af 11-16-årige. Det er mere det her, som du også siger med, at man skal lære hinanden. Men for eksempel i LLU, der kunne der jo også sagtens sidde en senior med, og nogle af de her ting. Altså sådan, der synes jeg, at det er ærgerligt, at man ikke har nogle flere unge med ind over. Hvis jeg må byde ind, så... Altså, jeg synes, det er svært at være uenig, og jeg er faktisk slet ikke uenig, Axel. Altså, jeg kom selv med en kredsledelse i min kreds, da jeg var 18-19 år, og det var jeg da rigtig glad for. Vi var alle tre under 20, da jeg kom med i kredsledelsen, og det synes jeg, det er også noget af det, vi gør meget i min kreds, at have meget unge ledelser og generelt unge ledere. Og det synes jeg, der giver rigtig meget, det her med, at man ser alle, uanset alder, som ligeværdige, som Dorte også siger, altså alle vejer lige meget til et ledermøde, og så er det jo flertallet, der bestemmer. Så det synes jeg da også er utrolig vigtigt, at man ikke bare skubber de unge ud af bussen og siger, nu kører de gamle. Og det synes jeg heller ikke, vi gør særlig mange steder i FDF. Og om der er processer, hvor når der for eksempel bliver lavet et nyt mærke, det kan man jo godt kigge på, om skulle der have været mere inddragelse der. Men det er jo selvfølgelig svært at sige, men selvfølgelig så skal man jo snakke med dem, der i hvert fald skal gå med det bagefter. Jeg synes, det er rigtig fedt, du stiller op, Axel, for jeg tror meget af det, der kan være problemet, det er det her med den her binding, man binder på sig selv, når man stiller op til noget. Altså stiller op til kredsbestyrelsen, så skal du være der i 2 år. Det kan være, det er svært som 16, 17, 18-årig at sige, hvad laver jeg de næste 2 år? Hvad laver jeg de næste 4 år, når jeg stiller op til hovedbestyrelsen, eller og det samme altså til landsdel, eller hvor man nu stiller op i FDF. Altså sådan, jeg tror, at det er en af barriererne for, at man har så mange unge, fordi man ved simpelthen ikke, hvor længe kan man ligesom give sin tid her, hvor lang tid er der til, man er flyttet, eller man laver noget helt andet i sit liv, sådan så man ikke har tid til det længere. Så jeg synes, det er mega fedt, at du stiller op, Axel, sådan så vi får nogle unge med i hovedbestyrelsen. Men det er mit bud på, hvorfor det kan være svært at tiltrække så mange unge i for eksempel hovedbestyrelsesarbejde eller i landsdelene, at det er sindssygt svært at vide, hvad man laver 4 år frem, når man er 18, hvor der ved jeg er i hvert fald lidt mere, at jeg laver cirka det samme, som jeg laver nu om 4 år. Tak. Så tager vi lige et sidste spørgsmål, og det får Axel lov til at svare på, indtil vi går videre til Dorte. Axel, det er et spørgsmål omkring, hvordan at, det her med, at de FDF skal være for de unge, og hvordan at FDF skal være noget særligt. Så kan du prøve at sætte lidt konkrete ord på, hvordan at man kan organisere sig godt nok til, at man, kan man sige, får inddraget de unge, fordi som Emil siger, og som flere siger, så har vi rigtig mange unge organiseret i forskellige dele i kredsregi, men måske mere noget på forbundsniveau, er nogen, der spørger til. Så vil du sige lidt om det? Ja, altså jeg hører spørgsmålet meget sådan, at sådan nogle konkrete punkter til hvordan man kunne få unge ind. Altså sådan, jeg synes jo for eksempel i hovedbestyrelsen, så sidder jeg som ungdomsrepræsentant i landsdel 4, og der vil jeg da ønske, at man blev spurgt en gang imellem
om man lige vil deltage til to punkter på et hovedbestyrelsesmøde og tale seniornes sag og sige, hvad seniorerne vil, i stedet for, at det er to punkter i hele ens valgperiode som ungdomsrepræsentant, at man får lov at være med på et hovedbestyrelsesmøde, hvor jeg så personligt ikke engang synes, at det var super relevant og super nødvendigt at have ungdomsrepræsentanterne med. Der synes jeg altså sådan, at man skulle være bedre til at inddrage ungdomsrepræsentanterne, når der skal tages en beslutning, eller nogle unge senior, eller de her 19-25-årige, som landsdelsledelserne eller udvalg kunne ringe til og sådan lige høre, hvad mener de unge egentlig om det her? Kan du lige prøve at trække nogle tråde og høre, hvad de unge synes om det her? Det synes jeg, vi skal være bedre til. Ja, tusind tak. Det er indspark. Så går vi videre til den fjerde og sidste mærkesagsrunde, inden vi går videre til det fælles spørgsmål. Og det er Dorte, som skal præsentere en af sine mærkesager om, at vi skal have flere med i FDF. Så Dorte, du har et minut tid. Tak. Ja, og ret beset så hedder min mærkesag faktisk, at flere børn og unge skal gives et ståsted i FDF. Jeg blev virkelig glad, da landsmødet i 2020 vedtog FDF's strategi om, at vi skal være sammen om at løfte den her opgave med at få flere børn og unge ind i FDF's fællesskaber og give dem alle de oplevelser, som vi er rigtig gode til, og også give dem et ståsted. Jeg synes, vi har en værdimæssig samfundsopgave. Der er et stigende antal børn og unge, som er i mistrivsel. Og det kalder simpelthen på, at den måde, som vi møder børn og unge på, og den måde, vi arbejder med dem, og det arbejde, vi laver, det er efter min mening en del af løsningen på den her mistrivsel. Så det vil jeg rigtig gerne være med til at fortsætte det arbejde og være med til at sikre, at vi giver dem den ballast i livet. Så skal vi heller ikke undervurdere, at FDF's økonomi også er afhængig af, at vi bliver flere, at vi får flere medlemmer, men også at vi får flere kredse. Og det betyder jo også, at noget af det arbejde, jeg gerne vil være med til at fortsætte, det er at fortsætte med at allokere ressourcer til kredsstartsprojektet og allokere ressourcer til at understøtte eksisterende kredse i forhold til at kunne tiltrække og fastholde medlemmer. Det handler selvfølgelig også om, hvor mange ansatte ressourcer vi kan lægge ud i det arbejde. Det vil jeg rigtig gerne fokusere på. Men når det nu handler om faktisk også, at de skal have et ståsted, så handler det ikke kun om antal. Det handler også om indhold. Så der er sådan set mere i det end det. Fordi det handler også om, at vi skal huske dybden i vores ambition. Vi skal huske vores formål. Ambitionen, det er jo en fantastisk nutidig oversættelse af formålet. Det er en rigtig flot formulering af, hvad vi gør i FDF. Men vi skal også kære os om substansen, og det fører måske i virkeligheden over i det fælles emne, vi skal drøfte lige om lidt. Men når vi møder børn og unge med evangeliet, så skal vi huske, at det møde det består både af handlinger og af ord. Hvis handlingerne foregår uden ord, så bliver de rodløse. Og hvis ordene kommer uden handlinger, så bliver de utroværdige. Så jeg vil rigtig gerne have, at vi har en samtale om, hvordan vi kan blive bedre til at koble både ordet fra evangelierne, men faktisk også de handlinger, som vi er så dygtige til at lave i FDF. Tak for det, Dorte. Vi springer hastigt videre og har nogle minutter til det her punkt, inden vi går videre til det fælles. Er der nogen, der vil lægge for i om debatten omkring at give flere et stort sted? Altså, vi kan jo ikke... Nå, kom bare, Emil. Nej, altså jeg vil også sige, at jeg er helt enig. Altså, jeg synes, det er en rigtig flot strategi, vi har fået vedtaget, jeg ved, at vi er rigtig godt i gang med den, og selvfølgelig skal vi blive ved med det. Jeg synes, det er ærgerligt, at FDF er faldet så meget medlemstal. Altså, vi mødes alle sammen her i aften, fordi vi jo elsker FDF. Og det er da bare sindssygt ærgerligt, at der ikke er flere ude i landet, der gør det. Så det skal vi selvfølgelig arbejde på, og derfor så synes jeg, det er endnu vigtigere, at vi har fået den her strategi, så vi ligesom har en fælles måde at gøre det.
Og så nu kommer jeg fra en kreds, hvor vi er rigtig mange, og det er da bare fedt, når man mit tumlinghold er vokset fra at være 12 til 19 her i løbet af efteråret, og det er da bare fedt, at vi kan møde endnu flere børn og lave gode aktiviteter med dem. Så det ønsker jeg da bare for alle kredse, at man har mulighed for at have nok børn, have rigeligt lige så mange, man ønsker. Og at vi så også skal starte kreds de steder i landet, hvor der ikke er kreds nu her. Så det kan man da kun gå ind for. Ja. Jeg tror også, den er jo svær at være uenig i, når vi er et forbund, der er båret af medlemmerne og de kreds, vi er derude. Så selvfølgelig vil du ikke møde nogen på landsmødet, der stiller sig op og siger, at vi skal simpelthen bare være, vi skal være færre medlemmer, fordi det er federe. Det går lidt sjovere, fordi man kan lave nogle andre ting, så kan man bare tage på en kanotur i kredsen med alle medlemmer. Ikke? Men selvfølgelig skal der være flere. Jeg tror bare, at det er bare vigtigt, at vi finder ud af, hvordan vi skal gøre. Vi får lagt en rigtig strategi for, hvordan får vi flere. Jeg er jo ikke uenig i, at vi skal møde børn og unge i evangeliet om Jesus Kristus, og vores formål og alt muligt andet, det er jeg jo ikke uenig i. Jeg tror bare, at vi skal finde ud af, hvordan vi kommunikerer, hvis vi gerne vil have flere medlemmer ind. Og det kommer vi tilbage til om lidt, jo. Det, der jo er svært i hovedbestyrelsesarbejdet i forhold til at allokere ressourcer, det er for eksempel, nu kunne jeg lige høre i den forrige debat, det her med forslaget om at løsrive forbundssekretærerne fra landsdelene. Det er jo faktisk et af de steder, hvor vi som hovedbestyrelse har siddet og drøftet, hvordan er det, vi kan få flest mulige ressourcer ud i kredsene. Hvordan er det, vi kan få de bedste ressourcer til at understøtte kredsene med den udfordring, de nu har i forhold til at tiltrække og fastholde. Fordi vi har ikke uanede mængder af ressourcer. Så når jeg siger, at jeg rigtig gerne vil arbejde videre med det her, så handler det jo om, at når vi drøfter forskellige elementer, så er det det, man holder det op imod. Så betyder det, at de ressourcer, vi har i vores kredsteam, altså i forbundssekretæren, hvordan er det, de skaber størst mulig værdi? Og ja, det kan betyde, at vi må lave om på en struktur, hvis de skal skabe størst mulig værdi. Så tingene hænger jo sammen. Og det er det i bund og grund handler om, og det er jo det, der er så fint ved, at vi skal gøre det sammen, fordi kredsen skal ikke stå alene. Det skal landsdelene heller ikke. De skal også understøttes af forbundssekretærer i det omfang, der er behov for i forhold til strategi og udviklingsmål. Ja, men jeg kunne ikke være mere enig. Ikke at det er så meget med flere børn, at vi skal med igennem. Men det ligger jo right down my alley, fordi vi bruger forbundssekretæren til det, de er rigtig, rigtig gode til. Det, de har specialiseret sig i, det er, hvor de har en passion. Men det kan vi faktisk ikke helt i dag. Fordi nej, de som en del af deres samarbejdsaftale med landsdelsledelserne er bundet der. Det er det, der er rigtig vigtigt i det forslag, når vi står på landsrådet. Og nu er jeg ikke stemmeret, men jeg vil helt klart stemme for det forslag. Det er godt. Tusind tak for debatten her omkring den fjerde mærkesag. Vi vil rigtig gerne gå videre til det fælles spørgsmål, og det starter Lasse ud med. Ja, og også tusind tak for alle de spørgsmål, I har sendt ind. I må jo tage fat i de gode kandidater, både før og på landsmødet. Lasse, nu skal du lige låne Annas hovedtelefon der, så at Annette kan høre noget. Tak for teknikhjælp. Jesper, kan I høre mig bedre nu? Nej. Hvad er det bare? Der er lyd igennem nu. Ja. Er der lyd igennem? Ja. Det er der. Godt. Det vil jeg sige var, tusind tak for alle de gode spørgsmål i chatten også. Stil de spørgsmål til kandidaterne før og under og på landsmødet om lidt. Vores fælles emne i forlængelse af FDF's formål om at møde børn og unge med evangeliet om Jesus Kristus. Hvordan kan eller skal FDF gøre kristendommen relevant på ny for børn og unge, både i egen organisation og eller i samfundet i de kommende år? Det er spørgsmålet. Ordet er frit. Ja, altså jeg synes jo, at man, som jeg også har snakket med nogen rundt omkring i FDF-land om, at man skulle lave noget uddannelse. Ligesom vi har det her kursus for nye og kommende ledere, så, og det var sådan et helt konkret eksempel, jeg lige kom med her, men noget uddannelse en hverdagsaften, hvor man mødes og bliver undervist i at lære at lave en andagt, og lære
lære at være en forgangsperson i snakken om tro og tvivl, så det også bliver relevant for børn og unge, og ligesom også relevant at lytte på, så de også får noget ud af det. Og så synes jeg jo personligt, nu har jeg været FDF'er i 13 år, at det her med andagt, det er ikke noget, jeg sådan, altså sådan, det er ikke noget, jeg selv bare lige vil kunne springe ud i. Så derfor kunne jeg godt drømme om, der kom et kursus fra forbundet af, hvor at man fik noget undervisning og noget ensartet undervisning på tværs af landet. Ja. Jeg har en tro på, at det blev så også sagt i sidste runde. Jeg har faktisk tro på, at der, hvor vi skal ud, det er ude i det ude i kredsene. Det er ikke på forbundsplan. Det er ude i kredsene. Sådan helt konkret forestiller jeg mig, at det, vi skal gøre for at gøre det mere relevant, og måske kunne jeg jo selv synes lidt småsejt, det er, hvis vi nu kunne. Altså, vi har lavet busk, og vi har lavet det med Gud og sådan noget, og det er meget op i kirken. Der, hvor vi selv synes, vi er gode, det er jo med, at når vi forkynder til vores egne møder, eller når vi er på lejre. Jeg kunne rent faktisk godt tænke mig, hvis vi kunne lave noget, en samlet pakke, hvor at FDF gik ud og blev de bedste til at afholde konfirmandweekender rundt omkring i landet. Der er rigtig mange FDF-kreds, der faktisk er med ud og holde konfirmandweekender, hvor man får afmystificeret, hvad det er for nogle starutter, men hvor man også ser, at de er faktisk også det seje, at de kan også lave kasseklatring, eller rappelle, eller kano, samtidig med, at man har en voksen, der har noget på hjertet, og har noget med noget under huden med Gud. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig sådan helt konkret, at vi arbejder hen imod, om vi kunne lave det forum, og få kredsen til at være med på det, eller afsætte ressourcer til at lave noget til det. Altså, sådan helt grundlæggende, så kan man sige, spørgsmålet om, hvordan vi gør kristendommen relevant, som er noget af det første, jeg siger. Altså, kristendommen er jo relevant. Jeg tror, det der er FDF's opgave, det er at få børn og unge til at opdage kristendommen, og hvilket svar det kan være på livets store spørgsmål. Og det er vi på mange måder rigtig dygtige til. Men det tror jeg, vi kan blive, altså det skal vi blive ved med at udvikle, og derfor kan det også være rigtig fint med uddannelsestilbud, som Axel foreslår. Men jeg tror faktisk også, at det, som Jesper tager op, og som også var en del af den tidligere samtale der med, altså der, hvor vi virkelig skal rykke her i de kommende år, det er i det lokale samarbejde, det er, hvordan er relationen mellem den lokale kreds, det lokale sogn. Hvordan kan vi som landsforbund være med til at understøtte den relation og optage den relation? Det tror jeg, vi kan i forhold til at tage kontakt til menighedsrådsforeningen i forhold til præsterne og være med til at understøtte, hvordan er det, man får gang i den her samtale. Det var nyt for menighedsrådsforeningens næstformand, som jeg talte med på landsrådet. Det var nyt for hende, at FDF kun starter kredse i sogne. Og det, der tror jeg godt, vi kan gøre noget på landsforbundsplan, at vi kan gøre opmærksom på, at det er sådan en forening, vi er. Vi er en del af det folkekirkelige arbejde, og vi skal have styrket det samarbejde mellem folkekirken og FDF. Fordi vi har simpelthen så meget at byde på, men vi har også en opgave i at lade børnene møde den almindelige gudstjeneste, og få dem til at opdage, hvad kirken, deres lokale kirke, er for en størrelse. Men det opdrag, det tror jeg bare lige så meget ligger, når vi har fået dem ind, altså de er med i kredsen, og vi får lavet nogle arrangementer op sammen med kirken. Jeg vil gerne plædere for, at vi får fortalt omverden også, at det laver vi også på den gode måde. Mm. Ja, hvis jeg lige må bryde ind, altså jeg er jo også enig i, at det skal komme ned fra kredsen, og ikke kun være på landsforbundsplan, men jeg tror bare, at der er mange kredse, og det er også det, jeg hører, at der er det den samme, eller de to samme, der altid står for det med Gud, og altså sådan, så er det de to samme, der står for at lave andagt, og de to samme, der snakker med kirken, og sådan, man får ikke andre indover, og det synes jeg er super ærgerligt, og det gad jeg godt, at man kunne ændre på igennem, ligesom at lave noget uddannelse, så man fik nogle nye folk ind, og nogle nye, der sagde, prøv at høre, vi kan også lave andagter på den her måde, og vi kan faktisk også høre Volbeat for evigt til en andagt, det kan man faktisk også godt gøre i FDF. Så
Så det drømmer jeg om, man kan igennem noget uddannelse. Altså, jeg vil ikke et sekund være nervøs for, at dem, der har lyst til at lave tingene hjemme i kredsen, dem, der brænder for andagter, dem, der brænder for at forkynde over for børnene, at de tager bolden. Du vil aldrig kunne, fordi du laver masser af kurser, vil du aldrig kunne få nogen til at sige, det brænder jeg for. Jeg har masser, altså gennem årene, har virkelig mange folk hjemme i min kreds, der siger, hold kæft mand, det er altid det samme, der tænder bål. Ja, ja, og vi vil gerne holde alle de kurser, hvis vi skal lave til bål. Og nej, det kommer ikke, fordi det interesserer dem ikke. Og hvis du ikke interesserer dig for at lave forkyndelsen andet, end du er interesseret for at leve den ud og være sammen med børnene på den gode måde, men du får forbabelser, eller du får hjertenbanken ved at stille op foran dem, fordi du ikke har lyst til det, så tror jeg ikke, du får mere andre folk ind til det. Men dermed ikke være sagt, at vi ikke skal have nogle gode kursustilbud til dem, der synes, det er fedt. Tak for disse sidste ord på målstregen. I får lige om lidt meget kort tid til lige at sige, hvad for en pointe I tager med her fra aften af. Og inden det vil jeg bare lige sige tusind tak til alle, der har været med online. Og jeg gør opmærksom på, at der er mulighed for at læse om alle kandidaternes mange mærkesager og tage fat i dem inde på fdf.dk/landsmøde. Og den her optagelse også bliver lagt ud efterfølgende, hvis man gerne vil sende den til en ven, der lige skal køre bilen på vej til landsmødet på fredag. Så tusind tak, og til jer fire kandidater, tusind tak også, vil I runde af hver især med at skyde en pointe ud fra aftens debat. Ja. Altså, Jesper, du tak. Ja, tak. Du sagde jo ikke noget, jo. jeg vil gerne skyde ud, at det, jeg tager med mig, det er, at jeg er bange for, at FDF's formand ikke ved, hvordan vores mærkefilosofi er nu i forhold til det, du sagde, Dorte. Jeg er mærkefilosofien i min krop, der gør den næsten ondt i forhold til den, vi havde før. Den mærkefilosofi, vi havde før. Fordi man får ikke lov til at dygtiggøre sig. Det er en stor gang sammensurium flødebolle, og vi skal alle sammen være lige. Vi får ikke lov til at specialisere os. Det tager jeg med mig. Det kan vi tage et ordentligt kop kaffe på landsmødet. Vi går videre til Dorte, når hun lige har fået grinet af. Jeg er ikke bange for, om FDF's formand forstår mærkefilosofien. Jeg ved, at FDF's formand forstår FDF's pædagogik, hvor der står noget om færdigheder. Jeg håber, det var det, jeg sagde, da du bragte det op før. Det var i hvert fald pædagogikken, jeg snakkede om. Jeg tager det med mig. Jeg tager rigtig mange ting med mig, men det, jeg vil vælge at sige, det er, at jeg tager det med mig, at vi til stadighed står med en den her, eller det kan jeg jo høre, en følelse af en generationskløft i FDF. Og det synes jeg er så ærgerligt, fordi jeg synes, det er så berigende, når vi arbejder sammen. Og jeg er meget optaget af, at det ikke er dem og os, men at vi kan mere sammen. Så er det det, jeg sådan lige er mest optaget af efter lige nu, den her samtale. Yes, går videre til Axel. Ja, Mads, nu siger du generationskløft, og det tager jeg også lidt med videre, altså sådan, eller det tager jeg meget med videre, at det er jo heller ikke sådan, jeg ser det, men jeg vil da tage med videre, at I jo alle sammen synes, det allerede sker, men at jeg selv som senior, og også de andre seniorer, og jeg snakker med, synes, at vi, eller sådan, vi synes ikke, vi bliver lyttet nok til. Så jeg tager da helt bestemt med, at man ser på det på en anden måde i en anden generation. Emil Grønne? Jeg synes også, der er mange ting at tage med videre. Jeg tror ikke, jeg har sådan et helt specifikt sådan punkt andet, end at jeg synes, vi faktisk har haft en rigtig god debat om de her fire mærkesager, og jeg glæder mig til at drøfte dem videre på landsmødet der fredag aften, hvor der er en videre drøftelse, og så synes jeg bare, det er rigtig spændende at potentielt kunne sidde i hovedbestyrelsen med nogle så engagerede mennesker, som de kandidater, vi har debatteret her i aften. Yes, tak for det, og så kan alle jo give en online applaus med diverse emojis og lignende. Tusind tak, fordi I var med hele aftenen, og vi ses på landsmødet på fredag. Forhåbentlig. Der kom haren, det var jeg glad for at se.